Garuda Antipiva Garuda Garuda Antipiva Garuda Antipiva Garuda Antipiva. Idun hun har lige lært, at hestene har mental energi. De kan skyde med strøm, det er fordi de ikke kan lide. Når hunde kommer alt for tæt på det hegn, som Idun ikke forstår, giver stød, og derfor er det vejen til at forstå. Hestene, de er sig selv. Vi lader dem hygge sig i deres fold og leve vel. Min kære Idun, kom til Michael nu igen. Stave Michael, det er heste, hej min ven. Stave Michael, hestene er bange for dig. I virkeligheden siger de, hold nu afstand til mig. For jeg er mægtig stor og stærk, og det er mit dementi. At holde front og passe på alle de ting, vi kan lide. Alle de ting, vi kan lide.